Jo, vi kan godt skrive skorstens spawn. Nej, det kan normale spillere også. Det er jo ikke, måske ikke nogen god idé. Ja, det kan jeg. Det skal vi nok lige hælde lidt om på. Ja. Vent lige. Det der var jeg bare nu. Velkommen til den her video. I dag der skal vi sgu lige lave en video. Jeg ved godt, jeg er Danmarks dårligste redigerer og alt det der pisser lort. Men det bliver sgu til en video om I ved eller ej. Vi spiller på min server 5, Lego på Superårsland. Hvis I lige kan lægge mærke til i tab, så kan I se, hvor, at jeg spiller med Flasser, Pien og Nemo MC. To sekunder, I må sige, ja. Så ja, det kan godt være, at vi får en ny main på callet. Og Pien siger hej åbenbart i chatten. Så det er bare dejligt. Men jeg kan jo se, at den her server, den er totalt gennemført. Vi mangler bare lige at rette de sidste ting og skøbe de sidste ting. Og lave de sidste celler. To sekunder. Men lad os bare komme i gang med den her video. Hvad mangler vi egentlig, Flasser? Hvad mangler vi? Jeg er lige ved at lave sådan, at man ikke kan skrive Christer i spawn. Det kunne også, der kan gøre det. Okay. Men det skal man jo også kunne. Mate. Nej, ikke som normalt spiller. Det er jo ikke nogen god idé. Hvorfor? Okay, lad mig sige det på den måde. Nu er der nogen, der har fanget nogen ind i en celle. Ja, gratis kill. Nu kan man få en items. Åh, de gik til spawn. Og laboratoriet ja, nede i Blackmarket, og de gik til spawn. Men mate, så lave cooldown på, så skrib cooldown på den, mate. Jamen, det er bare ikke nogen god idé, altså. Der kan du se, jeg tror ikke, der er nogen som helst prison server lige nu, hvor der er det inde på. Jo, det er der. Lav sådan, ja. Lav der en cooldown på 5 sekunder, sådan, og sådan, hvis du flytter det, så dur det ikke. Ja, men. Bare ikke. Bare ikke nogen god idé. Jo, det er. Helt ej. Super god idé. Men som vi kan se, så kan han sgu ikke rigtig lige bruge vagtsugdøren og alt det der. Han kan få lov at komme herinde, hvis han har lyst, for han kan bare løbe ud i ingenting. Ups, casino. Ja. Hvad fanden er det, der prøvede at lave en indre portal? Der skulle der ske. Han har prøvet at lave en indre portal. Og personen har lavet den for kort. Personen har lavet den ind for kort. Så det var der ikke. Den er lang. Hvad? Den er så 3x3. Den er ikke 4x3. Åh ja, men det er mig, der er dårlig til Minecraft. Det føles jeg godt. Ej, hold din mund, pigen. Slæs. 2 sekunder, vi fjerner lige det der lapper. Hvordan laver vi den så? Er der lava nedenunder? Der er lava nedenunder, er det ikke? Der er ingen der ved. Hvordan fuck laver vi en fucking Minecraft portal? Vi vil til endelig på en flad verden. Hvis man overhovedet kan det. Det er der heller ingen der ved.
Nej. Nemlig. Men I må sgu godt lige join serveren. Jeg har smidt link til Discord og alt muligt i beskrivelsen, ikke? Så vi ses dog. Hvad? Jeg har lige optaget din spastisk lammede so, mand. Nå. Uha, det var da godt nok helt sindssygt. Så mangler jeg bare et redigeringsprogram. Ja, hvad hedder din YouTube-kanal? Den hedder på Skybeast, mellemrum underscore dk. Nej, Skybeast underscore mellemrum dk. Den kunne ikke hedde andet. Ej, nu gik min skærm ud. Det var da godt nok noget lort. Seriøst? Ej. Kan ikke afspille? Sådan lidt dog. Er PC aktiv? Alle streams op til at vil blive afsluttet. Sikker på at du vil afslutte? Nej. Fanden mere. Jeg vil gemme lortet. Du vil gemme lortet, eller vil du ikke bare gemme lort? Nej, jeg vil gemme det. Er du så sikker på det? Kopier. Jeg vil sådan set bare gerne tilbage til YouTube. Du ved ikke, om man kan ikke se, man kan ikke se nogen af dine videoer. Det kan man godt. Så er det bare mig, der ikke kan. Jo, der er én, jeg kan. Ja, det er den der PP-bug, ikke? Jo. Det er video, jeg skal lægge op for min ven. Men ellers så kan jeg ikke se hende. Fuck, min hund, den larmer. Hvordan gemmer jeg det her? Så nu gerne gemme det her. Hva? Men hvorfor kan man ikke se dine andre server? Eller videoer? Jeg får nok, fordi jeg ikke lavede videoen i dag. Nå, vi nu går. Nå. Det vidste jeg godt. Okay, så du har ikke lagt 4 videoer op, og 2 af dem var for en måned siden. 2 af dem. Ja, yeah. Minecraft Fate Prison. Og så en, og så hvad er hans YouTube kanal? Der er vel ikke en. Der er ingen. Skybeast K. Eller Skybeast. Ja, bare Skybeast. Den... Ja, jeg tror den kommer op. Og Skybeast. Det ved jeg ikke. Nej, det gør den ikke. Hvad hedder kanalen? Skybeast underscore mellemrum dk. Underscore mellemrum dk. Ja, ja, 2 abonnenter. Kæft, det er godt. Ja, nu sætter I mig lige op i en rolle til at administrere os på Discord serveren. Nej. Jo. Der er ikke nogen, der har set nogen af dine videoer. Det er sådan lidt Den er, de har bare ikke nogen view. Derfor så kan du godt være. Hey, jeg kan give dig et råd. Hvor man starter, der er man, at du får tvinget din familie til at subscribe til dig. Så lidt af for lidt, så bliver der flere og flere, den vi har foreslået til.
Jo, der er mange, der har set den der i PP-bog. Er der? Ja, der er 15 nu. Har I lige set den fucking mange gange? Inde på... Importere. Okay, hvor mange screenshots tog du? Hvad mener du? Du tog... 46 minutter siden uploadede du din video. Efter en måned. Okay, det er sådan lidt... Jeg er nok verdens mest inaktive YouTuber. Din video Minecraft Fate Prison. Det er en stream for helvede. Det er en stream, din spas. Hvorfor har du stadig en stream i gang? Det har jeg ikke. Så burde den ikke være her. Nej, det er fordi den... Jeg startede en stream, og så slukkede den, fordi det fuckede op. Og du har to streams, der er bare i gang. Tre streams.